Fast alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til episode 2 af det her OSVM på mobilen. Vi lavede egentlig en episode sidste gang, hvor jeg egentlig bare hurtigt introducerede det, hvor jeg egentlig bare prøvede at bygge et hold op for sjov med Torino. Nu vil jeg altså prøve noget andet den her gang. Det er altså simpelthen, vi går ind her igen på appen. For jer, der ikke ved det, så er OSM sponsor af min e-sportsorganisation Creative Gaming. Hvis I ikke kender Creative eller noget som helst, så kan I gå ind og se, jeg har lavet en video om det for noget tid siden, hvor jeg forklarer om det. Ellers så kan I også følge os på Facebook, på Twitter og så videre. Men i hvert fald, OSM, de er simpelthen hovedsponsor af den her organisation her, og derfor har jeg ligesom tænkt, jamen så kan vi lave nogle videoer med deres app, fordi det er faktisk fucking fedt, og det er faktisk virkelig fedt, at de gider at hjælpe os med at sponsorere. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i det her. Vi kan altså se, at vi starter en ny liga. Jeg tænker, vi skal prøve lidt noget nyt den her gang. Vi skal prøve noget spændende. Så lad os hoppe ind og se, hvad hold vi kan vælge. Jeg har fundet, der er nogle klubber, der er interesseret i dine kvaliteter. Vælg bare en af de ligaer, se hvilke klubber, der er interesseret. Yes, sir. Lad os se. Lad os gå ind i noget. Vi har en hel masse invitationer til nogle ligaer her. Det er faktisk fedt. Alle sammen, I kan gå ind og add mig, hvis I har lyst. På appen selvfølgelig. Der er link til at downloade den ned i beskrivelsen. Vi kan se. Lad os gå ind i noget Spanien her. Hvorfor vælger vi egentlig ikke Real Madrid? Fordi det er sådan, at OSM faktisk har indgået et samarbejde med Real Madrid-klubben. Den officielle klub i virkeligheden, Real Madrid. Så de simpelthen har lavet den her med, at man kan spille med Real Madrid i selve spillet. Det er det rigtige hold med rigtige spillernavne og så videre på. Virkelig, virkelig, virkelig fedt, de har gjort det. Og derfor synes jeg altså, at vi skal lige prøve at give det en chance her. Ønsker du at være manager for Real Madrid for 200 boss coins? Yes sir, det gør vi. Fortsæt. Og vi skal altså underskrive kontrakten. Så lad os se, hvad gør man selvfølgelig, når man har overtaget en klubben? Vi skal jo have sat alle tingene op på selve holdet. Så lad os gøre det. Vi går ind her. Først og fremmest, der er faktisk meget fedt. Man kan tjene dobbelt så mange boss coins i Business Club. Det er sådan en lille tilføjelse, de har. Det er vi ikke interesseret i lige nu, men det er jo noget, man kan overveje, hvis man har tænkt sig at prøve at give spillet en chance. Vi kan altså se her. Vi har en to-do-liste her. Det er basically de ting, vi skal have sat op, når vi sådan ligesom laver klubben. Og det er altså først og fremmest selv, Lorente, og køb nogle nye spillere. Så lad os egentlig gøre det. Hvor har vi Lorente henne? Han er... røg han lige væk der? Var vi ikke lige inde på ham? Der var han. Lad os få ham til transferlisten, så lad os gøre det. Vi kan godt sælge ham for... Kan vi sælge ham for lidt mere måske? Lad os prøve at sætte den op på 17 millioner, godt og vel. Lad os prøve at sætte ham på transferlisten en gang i hvert fald. Så kan vi altså gå ud og kigge på nogle spillere bagefter. Først og fremmest skal vi lige se... burde vi egentlig... Lad os lige tegne nogle sponsoraftaler. Det kan man altså også gøre. Det er sådan, man egentlig bare sådan får flere penge, hver gang man spiller en kamp. Så det er faktisk virkelig, virkelig, virkelig fedt. Lad os gå ind og gøre det. Og vi underskriver selvfølgelig bare med alle dem her, altså de tilbyder. Man kan se, at man får lidt mere for f.eks. sådan noget som PlayStation. Så lad os tage den, så får vi faktisk rigtig mange penge. Det er måske lidt dumt, at jeg valgte Nintendo, men de giver så mange penge. Men sådan er det. Det går nok. I hvert fald... Lad os gå ind og kigge. Vi kan faktisk udvide vores stadion. Det er også virkelig, virkelig fedt, så man tjener selvfølgelig flere penge. Det giver jo sig selv. Lad os gå ind og gøre det. Lad os da gøre det. Vi har 7,5 millioner, så vi har ikke rigtig råd til så mange spillere. Jeg vil måske lige kigge på spillere først alligevel. Lad os prøve at gå ind og kigge på transferlisten. Vi elsker her, der kan også gå. Ja, det vil jeg gerne. Okay, det er så man kan vurdere dem. Det gør vi på et andet tidspunkt. Men jeg elsker ord, så det håber jeg også, I alle sammen gør derude. I hvert fald, lad os gå ind og kigge på transferlisten. For der måske er der noget, vi kan bruge til noget. Vi skal i hvert fald have fat i en rigtig god spiller. Og måske endda til angrebet. Vi kan jo prøve at få skiftet, Benzema ud. Så lad os egentlig gøre det. Hvem tager vi? Kan vi få Mirallas, selvom han er lidt dyr? Ej, vi skal bruge rigtig mange boss coins. Det kan vi ikke. Thauvin kan vi heller ikke. Vi skal bruge utrolig mange boss coins for at købe dem. Hvad med sådan en som Fernando Torres fra Atletico Madrid? Det kan vi heller ikke. Vi har ikke rigtig råd til nogen af dem her desværre faktisk. Så der skal vi lige have solgt Lorente først. Men den kan vi tage til den tid. I hvert fald lad os... jeg synes egentlig, vi skal lige over at sætte vores spillere til at træne. Først og fremmest. Lad os egentlig få trænet Benzema lidt. Fordi at, det kan vi godt bruge lidt af. midtbanen træner. Hvem skal vi træne der? Lad os tage en af vores unge talenter, Ceballos her, faktisk kunne være meget spændende for ham. Og vi kan også se, at på grund af, at OSM har fået det her samarbejde med Real Madrid, så har de altså også deres, hvis jeg lige rykker på mit cam herop, som det sidder på den rigtige ende. Så er det rigtigt nu? Det sidder nogenlunde rigtigt. Sådan der i hvert fald, ja. Hvad hedder det så? Det er egentlig mest for
det fedeste ved det, det er, at man kan sige, at nu har jeg de her rigtige ansigter, det er det rigtige navne, rigtige logo og så videre. Det er faktisk virkelig, virkelig stort, at de har fået sådan en samarbejde med Real Madrid. Jeg synes, det er fedt, i hvert fald. Lad os gå videre, hvem har vi ellers? I forhold til, kunne vi godt tage Theo Hernandez faktisk? Kunne vi godt tage ikke nogen af de yngre spillere? Navas skal selvfølgelig bare være på førsteholdet, så vi sætter Casilla til at træne i stedet for. Så lad os gå ind og vælge vores startopstilling, egentlig. Hvad er det stærkeste hold, vi kan stille? Det er selvfølgelig Bale og Ronaldo op foran. Det kan ikke blive bedre. Altså, sorry to say. Hvem skal vi have på midtbanen? Der skal vi selvfølgelig have... Måske vil gerne have Isco deroppe i stedet for. Så har vi Kroos, Modric ude på kanterne. Og så har vi Casemiro på den defensive midtbane. Så kører vi altså sådan 4-1-2-1-2 her. Tror jeg faktisk kunne være virkelig, virkelig, virkelig god. Jeg tror også, det er nogen af det, de kører i virkeligheden Real Madrid. Lad os fyre Marcelo over på venstrebacken. Carvajal skal vi have ud på højrebakken. Jeg tror egentlig ikke, det gør så meget, hvor, altså om det er venstrebakke, højrebakke eller så videre. Bare de står nede i forsvaret, det er faktisk det vigtigste. Men vi gør det bare lige for en god ordens skyld. Så skal vi inde på midten have Sergio Ramos, og på den anden skal vi altså have Rafael Varane. Og selvfølgelig Keylor Navas på mål. Bænken, lad os bare lige hurtigt sætte vores bedste spillere ind, basically, som ikke er ved at træne selvfølgelig. Ceballos, Kovacic, angreb Borger. Hvor har vi Benzema hen? Hvorfor er han ikke på bænken? Han er der 95 rated, det er sgu da rimelig godt. Forsvarsspillere skal vi have Theo Hernandez, og så skal vi have Fernandes på, og Casilla på bænken, på målmandsbænken, kan man sige, selvfølgelig. Så det ser faktisk virkelig godt ud, det ser fucking vanvittigt ud, men det er jo også en reelt stillop i virkeligheden, kan man sige, og der går det ikke så godt. Men mindre detalje, vi behøver ikke udvise stadion endnu, det gør jeg faktisk ikke så meget ud af. Lad os sætte nogle taktikker. Så hvad kan vi sætte her, hvis vi nu for eksempel tager, vi vil egentlig gerne have lidt... Har lidt noget pasningsspil. Lad os prøve at gøre det her Real Madrid til det nye Barca. Det er nye Barca. Lad os fucking gøre det. Vi vil rigtig gerne have angriberne til ligesom at støtte midtbanen. De kan altid falde ned i banen lidt og hjælpe. Midtbanen, de skal egentlig bare holde positionen, ja. Stå der lidt. Baksene, de må rigtig gerne støtte midtbanen også, så det hele det kommer til at fungere om den her midtbane, vi har med Kroos og Modric, der bare skal ligge og lave alle sukkerboldene til angriberne. Det kunne faktisk være virkelig, virkelig fedt at prøve det. Mandsopdækning selvfølgelig, når vi markerer. Og vi skal ikke spille med offside-film på tacklinger. Jeg har prøvet at sætte den på aggressiv før, og det gik ikke så godt. Vi fik rødt kort hver eneste kamp næsten, så lad os bare sætte den ned på normalt i stedet for. Et balanceret presspil. Vi har egentlig ikke brug for så højt presspil igen, fordi at vi kommer til at have bolden det meste af tiden alligevel. Vores stil, den skal være måske ikke så angribende, lidt neutral i det hele. Hvis vi nu sætter den på 50, hvis jeg kunne ramme 50. Åh, det havde jeg det her. Jeg kan lige præcis ikke ramme 50. Kan vi? Ja tak, der rammer vi den. Tempo, det skal bare være noget lidt højere, så jeg kan, måske noget boldbesiddelse, boldbesiddelse, hvis jeg kunne sige det ordentligt, og så lad os sætte den på... det irriterer mig det her. Come on, 55, ja tak, der var den der. Så er det sådan set også sat, så skal vi bare have udnævnt vores specialister. Vores anfører, det er selvfølgelig no other than Sergio Ramos. Og straffespark, Ronaldo. Måske verdens bedste straffesparkstager. Det kan man godt sige i hvert fald. Frispark. Der kan man desværre ikke sige, at Ronaldo er verdens bedste. Jeg vil egentlig gerne prøve at have Bale på dem der i stedet for. Og så tager vi måske Modric eller Kroos på hjørnesparkene. Jeg føler, vi tager Kroos. Han er lidt bedre. Han tager dem også i virkeligheden. Jeg ved faktisk ikke, om Modric tager i den ene side og Kroos i den anden. Det tror jeg, det er sådan, det er, de gør i virkeligheden. Men i hvert fald stadig rimelig stabil i hvert fald. Så det er mere eller mindre det, man kan gøre lige i starten. Fordi nu starter ligaen jo selvfølgelig. Det bliver så ligner på mandag, eller hvornår det er, når jeg optager den fredag nu her. Det kan jeg ikke lige regne ud. I hvert fald, der går nogle dage selvfølgelig. Så den kan vi ikke tage. Men jeg kan ikke sidde og vente 92 timer på, at kampen starter lige nu selvfølgelig. Det skal man jo selvfølgelig normalt, fordi at så har man ligesom tiden til at sætte det hele op. Jeg kan få lavet nogle handler osv. Men indtil videre, så tror jeg faktisk, det er det. Fordi så kan vi altid, vi kan organisere nogle venskabskampe selvfølgelig. Det kan vi jo godt gøre, hvis vi nu vælger at tage en venskabskamp mod Espanyol for eksempel. Lad os spille en vanskelighedskamp for fire af de her boss coins her. Vi vinder 4-1, bum. Vi kan se, at spillerne får lidt, de bliver lidt bedre, kan man sige. Og de bliver selvfølgelig opgraderet med tiden også. Så rigtig, rigtig fint. 4-1. Kan vi se nogle statistikker for den kamp? Det er altså Bale på assist fra Kroos. Bale igen. Ronaldo på assist fra Bale. Og så Bale scorer altså hat-tricksmål igen på assist fra Kroos også. Og så Melando var det, der reduceret for Espanyol. Virkelig, virkelig, virkelig godt. God start, kan man sige. Begge vores angriber er i gang. Bale endda med et hat-trick og ligger op til et mål. Og så ligger Kroos også op til to basser. Så det er fantastisk at se. Og Bale selvfølgelig kampen spiller. Vi kan se, at vi dominerede dem fuldstændig. De havde tre skud, scoret enkelt mål. Vi havde en hel masse hjørnespark. Ikke nogen kort. Det er virkelig overraskende.
Og så havde vi altså også klart den største boldbesiddelse, og igen, vi kan se det hele foregik på midten, fordi det er sådan, vi kan lide at have det. Vi kan se lidt her noget referat over, hvordan spillerne klarer sig, og Bale selvfølgelig op med den højeste karakter på hele holdet med 9. Virkelig, virkelig, virkelig fedt at se. Så udover det, så kan man sige, nu fik vi lige testet af, og det ser ud til at gå rimelig godt. Så vi glæder os til, at selve det hele går i gang. Vi kan lave noget hemmeligt træning, vi kan lave en træningslejr og så videre, men det vil jeg ikke gå så meget op i lige i den her video her. Ellers har vi egentlig sat det hele mere eller mindre op, taktik, specialister og så videre, og jeg håber i hvert fald også på, at man kan sige, med tiden, så kan vi måske få solgt nogle spillere, vi kan hente nogle nye spillere til, men i hvert fald for nu, så tror jeg mere eller mindre, at det er det. Jeg vil ikke lave så meget mere i den her video her, men der kommer selvfølgelig til at være flere episoder af det, så hvis I kunne tænke jer at se mig fortsætte Real Madrid-karrieren her, eller hvad man kan sige, på OSM, så smid en like på videoen, fordi så vil jeg gerne have uploadet flere episoder med det, så kan vi jo sige, så kan jeg optage, når vi frisk kommer i gang med kampen, og jeg kan lave sådan en hel... en hel video med sæsonen, hvordan det forløber osv. Det tror jeg faktisk kunne være virkelig spændende, så hvis I kunne tænke jer at se det, så smid et like på videoen, skriv det gerne ned i kommentaren også i hvert fald. Men udover det, så var det altså det for den her video her med OSM. Jeg håber, I har nydt at se den. Hvis I har, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smid et like på den. Hvad der kommer til at være på kanalen næste par dage, ved jeg ikke helt endnu. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan få lavet en eller anden form for serie at starte op. Ellers så kommer der faktisk karriere. Jeg er ved at redigere episode 2 af min Dortmund-karriere, for jeg har set episode 1, og jeg har ventet på episode 2. Kom. Jeg ved, det har været nu over 2 måneder, men langt om længe, så har I den. Så yes, i hvert fald, udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen igen, hvis I nød videoen. Glem selvfølgelig at gå ned og smid et like på den. Gå ned og tjek OSM ud. Der er link til download nede i beskrivelsen. Gå ind, download det, prøv det. Prøv det af en gang. Det kan være, I synes, det er sjovt. I kan altså gå ind og add mig derinde. Mit brugernavn, det kan jeg lige hurtigt finde til jer her. Det var altså, hvis den lige kommer frem på skærmen... Den skal lige hurtigt load, fordi så kan I bare gå ind og tilføje mig. Jeg har fået mange beskeder og sådan noget derovre, og jeg svarer næsten alle sammen. Jeg prøver så godt, jeg kan i hvert fald. Min profil, den hedder Krause18, så hvis jeg har lyst til at downloade det, så gå ned og download det og add mig derinde på selve appen, fordi så kan vi være venner derinde. Yay! Men igen, for tredje og sidste gang, tusind tak, fordi er det som alle sammen. Og vi ses!